Suk Festival, Suk Festival, Suk Festival. Den aldersgruppe unge, vi gerne vil nå ud til, er mellem 18-19 år og 29. Du skal som minimum have en gymnasial uddannelse, og så kan der være forskellige krav om niveauer, som f.eks. engelsk A eller matematik B. Det, der fik de fleste på vores uddannelser, er de mange muligheder, som vi har. SDU har omkring 100 forskellige uddannelser. For eksempel har vi erhvervsøkonomi, kommunikation, jura og idræt. Og vi har forskellige campusser rundt omkring i landet. Vi har Slagelse, Odense, Kolding, Sønderborg og Esbjerg. Du kan se oplysninger om vores uddannelser på stu.dk, hvor du kan finde oplysninger om opbygning af uddannelserne og kontaktoplysninger til vores faglige vejledere, som man kan skrive til. Du kan også besøge vores åbent hus i foråret, som annonceres også inde på hjemmesiden. Mød os på Suk Festivalen den 6. september. Super. Var det fint? Ja. En lille smule mere glæde. Mød os på... Vi prøver igen så. Yes. Mød os på Suk Festivalen den 6. september. Skal vi prøve igen? Altså, så har I flere at vælge med. Ja, det kan du godt. Yes. Mød os på Suk Festivalen den 6. september. Mere glad.